Velkommen til Præstens Værksted. Vi er stadig på besøg i Farsø Kirke, hvor Sognepræst Niels Ivar Juul vil fortælle os om teksten til anden søndag efter trinitatis. Og velkommen til dig, Niels Ivar. Ja, tak skal du have. Vil du begynde med at læse op af teksten? Det vil jeg. Den er fra Lukas evangeliet, og den lyder sådan her. Jesus sagde, der var en mand, som ville holde et stort festmåltid og indbød mange. Da festen skulle begynde, sendte han sine tjenere ud for at sige til de indbudte, kom, nu er alt rede. Men de gav sig alle som en til at undskylde sig. Den første sagde til ham, jeg har købt en mark og bliver nødt til at gå ud og se til den. Jeg beder dig, have mig undskyld. En anden sagde, jeg har købt 5 par okser og skal ud og prøve dem. Jeg beder dig, have mig undskyld. Og en tredje sagde, jeg har lige giftet mig, og derfor kan jeg ikke komme. Tjeneren kom tilbage og fortalte sin herre dette. Da blev husets herre vred og sagde til tjeneren, gå straks ud på byens gader og stræder og hent de fattige, vandfører, blinde og lamme herind. Og tjeneren meldte, herre, det er sket, som du befalede, men der er stadig plads. Så sagde Herren til tjeneren, gå ud på vejene og langs gærene og nød dem til at komme, så mit hus kan blive fyldt. For jeg siger jer, ingen af de mænd, som var indbudt, skal smage mit måltid. Ja, det er jo en tekst med nogle dårlige undskyldninger. Folk vil ikke komme til festen, fordi de har dårlige undskyldninger. Er det noget, der også er typisk for moderne mennesker, for os mennesker, at vi har mange dårlige undskyldninger i vores liv? Ja, det må vi nok erkende, og det må jeg også erkende for mig selv, at når jeg kigger indad, at jeg ofte har en dårlig undskyldning, når jeg bliver udfordret til et eller andet, som jeg måske ikke lige har lyst til nu og her, så kan jeg hurtigt finde på noget, der er vigtigere, som jeg synes er vigtigere, og så bruge det som en undskyldning. Men Gud kalder på os, ligesom han kalder på gæsterne til sin fest. Ja, og det er jo et udtryk igen for Guds store kærlighed til mennesket. Gud, han indbyder os alle sammen til en fest, og i Bibelen der, og i Det Nye Testamente der, er den her fest, det er en bryllupsfest. Og en bryllupsfest på Jesu tid, det var den største og den mest flotte og betydningsfulde fest, der fandtes. Alle skulle med, naboer, familier og venner, og man nøjedes ikke med at holde fest i bare en dag, som vi gør det. Nej, det skulle sandelig vare en hel uge, og det kunne ikke blive flot nok. Så derfor, når det var blevet besluttet, der skulle være bryllup, og indbydelsen gik ud, så forventede man også, at folk sagde ja til det her. Det var en stor ære at blive indbudt. Og Jesus siger, at med Guds rige er det lige sådan. Det er den største fest, man overhovedet kan tænke sig. Det er noget glædeligt, vi indbydes til at være med i. Og det er noget glædeligt, der ikke bare skal vare en uge, men som skal vare i al evighed. Hvor der ikke er nogen ende på tiden, der er ikke nogen ende på glæden, og der er ikke nogen ende på kærligheden. Så det er indgangen til det her. Det er noget meget, meget glædeligt, indbydelsen sendes ud til. Og gudstjenesten om søndagen, den er jo så også en fest, et billede på det her. Vi indbydes til at være med i kirkerummet, til at synge salmer, til at høre forkyndelsen og til at deltage i bryllupsfesten, der skal vare i al evighed. Skal vi selv gøre noget for at komme med til festen? Skal vi gøre noget for at blive indbudte? Vi skal ikke gøre noget for at blive indbudt. Indbydelsen, den udgår fra kirken, den udgår fra menigheden, den udgår
i bund og grund udgår den fra Gud selv gennem hans ord. Det er Gud, der sender os, og som der også står her i inskriptionen under vores altertavle, I skal være mine vidner, at menigheden er Guds, skal give evangeliet mund og mæle i vores verden, og på den måde være med til at invitere andre med til festen. Og vi skal ikke gøre noget for at få den, men det er jo klart, at når man får en indbydelse, så er man nødt til at tage stilling til den indbydelse, man får. Om man har lyst til at være med. Man afgør med sig selv, om man vil komme, man vil være med til det her. Og det er jo sjovt nok at høre de her undskyldninger i teksten. Fordi man kan sige, at der er ikke noget af det, som man kommer med som undskyldning, der ikke kan opsættes. Nej. At det her med, at man har fået en kone og skal tage vare på hende, jamen det kan man jo blive ved med at gøre i al evighed. Ej, ikke i al evighed, man kan blive ved med at gøre det fremover. Og den her lignelse, der er jo et billede af Joachim Skovgaards i Viborg Domkirke, som illustrerer den. Og der er det netop meget sigende at se, hvordan han har lavet billedet af den del, hvor det er manden, den nygifte mand, der står her med sin kone. Der kan man så se, at konen sætter foden hen foran mandens fod, for at han skal blive hjemme hos hende og ikke gå til fest. Og man må sige, at de dårlige undskyldninger, jamen, det kan være os selv. Det skyldes, at vi vil noget andet. At vi har mere lyst til at se sport, end at gå i kirke, eller løbe, eller vi har en eller anden interesse. Vi har ikke tid til det her, hvis vi går i kirke. Der bliver ikke plads til det. At vi bruger det som undskyldning. Eller det kan være vores arbejde, som manden med okserne, som skulle ud og prøve dem. Det kan være vores arbejde, der er blevet så vigtigt for os, at vi ikke kan synes, vi kan nå andet ved siden af det, og bruger det som en undskyldning. Men den fest, som vi taler om her, Guds fest, det er vel ikke kun i kirken om søndagen? Nej, det er den ikke. Det er livet med Gud. Det er ikke kun noget, der er om søndagen. Det er en del af vores liv. En del af vores hverdagsliv også. At vi indbydes til at være med i et fællesskab, hvor det er glæden og kærligheden, som er det, der binder sammen. Og det fællesskab, det er noget, der vi er en del af hele tiden, når Gud får lov til at være med i vores liv. Så har vi allerede del i hans gaver, og vi kan have en rigdom med os ud i vores hverdag, som kan være med til at give vores liv nogle dimensioner, det ellers ikke ville have haft. Og når man er til fest, ja, så sidder man jo ved bordet og spiser sammen. Hvordan er det med det? Det gør vi jo også i kirken om søndagen. Ja, fællesskabselementet er meget vigtigt. Det er, ligesom det kan være vanskeligt i alle andre livs forhold, at være alene og holde fast i noget. Sådan er det også med det her med kirken, med det kristne liv, at det er ikke noget, det er noget, som kan være vanskeligt at holde fast i alene. Fordi så vinder de dårlige undskyldninger meget hurtigt og meget let over det. Derfor har Gud også bestemt, at det her det er noget, der foregår i fællesskab. Vi samles i fællesskabet i kirken, opbygget sammen. Vi indbydes til nadverbordet, til festmåltid hver eneste søndag, hvor vi er sammen med alle de andre, der er i kirke. Og vi kommer under samme vilkår alle sammen. Der er ikke nogen af os, der har nogle specielle fordele frem for andre, når vi kommer op til bordet og samles der. Vi er alle lige i det, at vi kommer for at sige Gud tak for det, han har gjort for os,
vi kommer som nogen, der i bund og grund er uværdige til at få hans gaver. Men han rækker os sig selv, han rækker os værdigheden gennem brødet og vinen med ordene om, at det er Jesu Kristi legeme og blod. Vi får del i fællesskabet, både med ham og med hinanden. Vi får del i syndernes forladelse og den kærlighed, der aldrig hører op. Derfor er det også en rigdom at gå i kirke. Det er en rigdom at deltage i fællesskabet, og vi får noget med ud, som kan holde i de næste dage, som kan fylde os, og som kan give os kræfter og styrke. Når man ser min menighed om søndagen, så er det ikke alle, der går til alders. Tror du, nogen er bange for at komme op og tage del i det fællesskab, fordi de ikke synes, de er gode nok eller troende nok? Ja, der er selvfølgelig forskellige opfattelser af det her med nadveren. For nogle mennesker er det naturligt at tage imod indbydelsen hver eneste gang, den kommer. Der er andre, der har det sådan, jamen, vi har måske kun gået til alders en gang om måneden, og synes, det er nok for dem. Og så er der andre igen, der ikke bryder sig om at gå til alders. Og det er måske et levn fra en tid, hvor det var sådan, at det var dem, man troede, der var bedre end andre, der gik til alders. Og så dem, der måske ikke mente, de hørte til den gruppe, de blev siddende eller gik i forbindelse med altergangen. Men det med altergang, det har ikke noget med som helst med at gøre om, hvordan vi føler os. Fordi, som jeg sagde før, i bund og grund er der ingen af os, der er værdige til at gå til alters. Det er en gave, som Jesus rækker til os. Det er en indbydelse til os alle sammen om at komme og få del i hans gaver og få del i hans kærlighed. Vi skal ikke komme og fremvise noget. Det handler i bund og grund om, at vi går op og siger Jesus tak for det, han har gjort for os. Så ved alterbordet, ved nadveren, der er vi alle sammen lige, uanset hvem vi ellers er ude i verden. Det er vi. Ja. Det er nok det eneste sted i verden, hvor vi alle sammen er lige, og hvor vi kan sige, at der er ingen forskel på os, uanset social stand eller alder, når vi ligger her omkring alterbordet, og uanset hvor flittige kirkegængere vi har været eller vi er. Tak skal du have, Niels Ivar, fordi du var med til at oplyse os og gøre teksten her lidt klarere for os. I næste uge er vi igen i Farsø Kirke, hvor Niels Ivar Juul vil fortælle os om teksten til 3. søndag efter trinitatis. Tak for i dag.